Claus, du har en teori om Rød Tuborgs opfinder. Grobut. Sergej Grobut, opvokset i Moskva, en professor ved Universitetet i Kreml. Han opfandt det propagandavåben, der hedder Rød Tuborg. Han er den eneste, der kender opskriften. Jamen, er den ikke opfundet ude på Tuborgs bryggerier? Hvorfor skal jeg starte med Adam og Eva, hver gang jeg snakker med dig? Grobuts opskrift, den består af 33 ingredienser. Grobut har konstant 33 russere rejsende rundt i hele verden med navnet på hver deres hemmelige ingrediens. I kode selvfølgelig. Men nu har Grobut fået moralske skrubler. Han vil ud. Men sådan leger man ikke. Det vil ham til livs. Hvem? De røde selvfølgelig. Og beviset, det står lige her. Grobut dør snart. Rød Tuborg, taget alvorligt siden 1875. Розводер мене, да. Omgivelser, det